Jeg er sammen med Jonas. Ja. Vi er inde på forpladsen nede ved Downskolen. Nå, Downs Halløn. Hedder det jo. Downskolen er længe over. Downskolen er lige deroppe, det var der. Mig og vi har lavet sådan en hyggelig dag, mig og Jonas. Vi var Jonas. Yep. Så, men så har vi tænkt at filme lidt, hvad vi laver. Så nu, vi har været til McDonald's. Nede at kigge på computer. Vi er større, som jeg har haft til 6.000-8.000. Det var godt nok, det var fedt, hun. Jeg får rigtig. Det er jo nej, det. Nej, det var den der store S, der kostede min kostede 6.000-8.000. Min kostede 7. Men jeg må sige, at jeg har fået 8 abonnenter. Når jeg runder 10 abonnenter, jeg går op, så kommer man en Western-video med mig og Jonas. Western? Ja, hvis vi laver den i dag. Så, okay, nej, det kan vi. Vi den i dag, så filmer det, så ligger den ud, når vi får det. Ja, yeah. Det tror vi godt. Men det der vi uploader lige nu, når vi... når vi prøver at lave en Western. Eller sådan. Efter, når jeg lader det. Det kan jo godt være, at jeg sikkert kan græs. Du kan på PSU, kan I se. Men vi ved da jo snart, sygt god lærer fra 9. klasse. Dem, der har prøvet i 9. klasse i år, tager ikke lærer, for jeg har ikke dårlig godt i 9. klasse. Og Jonas, ja. Jeg har dårlig godt i 9. klasse. Men fuck. Jeg har ikke unboxet noget endnu, det ved jeg, fordi jeg har købt noget. Men når jeg får min nye computer, så unboxer jeg den. Men jeg ved, måske i forhold til der unboxer, jeg viser bare den frem, når jeg har bygget helt færdig med ting og sådan noget. Altså købe en ny harddisk, hvis jeg kan få mere harddisk og noget, der er ram i. Men jeg vil sige tak her for i dag, mig og Jonas. Jonas. Ja. Så I kan høre, så godt vi ses igen. Men nu bliver jeg vlogs. Ej,